du lytter til del og like, udsættelsen er lavet i samarbejde med Algoritme, Data og Demokratiprojektet. Det kan du læse mere om på algoritmer.org. Salenski bærer sine tropper om at overgive sig. Tom Cruise falder over sine egne ben, og statsministeren fjoller rundt i et tv-program. Eller sådan ser det i hvert fald ud. Vi har efterhånden lært, at vi ikke skal tro alt, vi læser på internettet. Men med fænomenet deepfakes, så kan vi heller ikke læ længere tro på alt, hvad vi ser. Teknologien gør det nemlig muligt at tage menneskers ansigter og stemmer og bruge dem som hånddukker, der siger og gør det, dukkeføreren ønsker. Deepfakes kan være sjove i et satireprogram, men hvad betyder det, når internettrolle, forsmåede ekskærster, pornoproducenter, terrorister og politiske agenter kan lægge ord og handlinger i mund og krop på andre? På den ene side så skal der jo være hvide rammer for kreativitet, kunst og ytringsfrihed. På den anden side så er et menneskes ansigt og stemme vel deres eget på den ene side så er der mulighed for at skabe film, hvor afdøde skuespillere får comeback, men på den anden side så bliver de aldrig spurgt, om de selv ønsker det. Jeg hedder Christiane Vejlø, og du lytter til Del og Like. I dag der handler vores digitale dilemma om deep fakes. Og så er det mig en kæmpe stor fornøjelse at byde velkommen til dagens panel. Og det er dig, Marie Høst. Du er tekstjournalist, og så er du podcast vært på podcastene, som jeg tænker pluralis er det korrekte at sige. Podcasts, blindevinkler og meme der er til magten. Velkommen til dig. Tak skal du have. Mim der til magten, der sidder din medvært faktisk ved siden af dig. Og det er dig, Katrine K. Petersen. Du er, ja, udover at være vært på øh, Mim der er til magten med Marie, så er du også forfatter og specialist i digital kultur. Og så er du for ganske nylig også blevet en del af et europæisk forskningsprojekt i Bruxelles, som handler om digitalt udsatte. Tillykke med det, og velkommen til dig. Tak skal du <laughs> Allerførst så skal vi jo som altid det her program lige snakke om, hvordan kom I først i gang med at gå og drysse data af jer på, på nettet? Marie, kan du huske, hvornår du begyndte at, at drysse Ja, jeg har tænkt lidt over det. Jeg er jo ikke sikker på, at det var det aller, aller første, der skete, men jeg tror, det må være, da jeg lavede mig en MySpace-profil. Ja. Så gammel er jeg. Hvordan var det? <laughs> øh, jamen, det var vildt spændende, synes jeg. Altså, dengang, der kunne man jo, øhm, udover at det handlede meget om at få noget musik, man lyttede til, og man ligesom kunne lægge tracks ind over sin profil, så kunne man ligesom, altså, man kunne, man kunne gøre den personlig ved at kopiere en lille smule kode ind, og så ligesom tilpasse den både visuelt og med lækker musik og alt muligt. Så det synes jeg var mega spændende og fedt. Og så fulgte jeg nogle, sådan nogle upcoming grunge bands og sådan noget. Brugte du den også til at socialisere altså som et socialt medie? Ja, men mest på den måde, at det var dem, jeg allerede var venner med, som jeg ligesom fulgte. Altså jeg har faktisk brugt det meget mere senere hen, hvor jeg har haft grineren over, at der er mange, der har glemt, at de havde en MySpace-profil i mange år, og man sådan kunne finde sådan nogle virkelig gamle billeder, som folk troede, apropos drøst data, altså ja. folk troede, som vi var virkelig gemt dybt nede, så kunne man lige logge ind på MySpace ind til de Men det steder, har jeg jo også tænkt på, altså hvor mange steder man ikke, ikke mindst som sådan nogen som os, der arbejder med, med den digitale verden, har testet alt muligt og logget ind og oprettet og skrevet noget og lagt et billede og sådan noget, og alt har vi jo ikke fået slettet derude. Nej, det var det. Det gjorde MySpace sig selv, kan man sige. De kom til at slette det hele. Gjorde de det? Ja. Så det ligger simpelthen ikke derinde? Nej, så nu er det hele væk, kan man sige. Det der lille trick med at finde sådan gamle, gamle billeder på folk, det kan ikke bruges længere. MySpace blev købt af Justin Timberlake. Ja, lige præcis. Først var det Justin Timberlake, så i mange år stod der sådan coming back, når man loggede ind. Så, man, så skulle man ligesom have det der kæmpe comeback, Justin Timberlake ligesom teasede med. Ja. Og så skete der en eller anden fejl, hvor de simpelthen, altså det var en fejl, de kom til at slette alt data, de havde under den der... Ah, det var digital de selvmord, kan man sige. Ja, det kan man sige. Mm. Katrine, MySpace eller noget andet? Ej, jeg vil sådan ønske, at jeg kunne sige det samme som Marie. Jeg tror faktisk, det jo, altså, der gik virkelig lang tid, før jeg begyndte at dele, så jeg tror faktisk, det må have været nogle af de sådan, første kommunikationsteknologier. Altså Facebook. Øhm, og jeg kan ikke huske sådan første gang, jeg egentlig delte, men det har helt klart været på altså, sociale medier. Det er MySpace jo også. Ja. Men, men, det lyder lidt sejere med MySpace. Jeg tror også, Facebook. Der er nogle ting, som man nogle gange har glemt, var der før. Altså, jeg var på noget, der hedder High Five, okay. som var før MySpace. Okay. Og så var der også, og det kommer lidt an på, hvilken alder man har, men der var jo dem, der rendte sådan Arto-generationen også. Ja, men lige præcis. Ja. Og der var jeg kun, fordi jeg skrev øh, special om unge på nettet, så jeg var derinde som sådan en lidt voksen, der skulle tale med børn, og det skal man jo altid være lidt forsigtig med, ja, det, man, det der, <laughs> sociale medier, men jeg deklarerede det der. Ja. <laughs> det er super skønt at, øh, at have jer her i dag, og vi skal jo tale om deepfakes. Og Katrine, jeg tænkte, kan du ikke prøve at beskrive sådan i lemanssprog, hvad en deepfake egentlig er? Jo, men jeg tænker sådan helt kort fortalt, så er det jo øh, manipulation og lyd og videoer ved hjælp af kunstig intelligens eller ved hjælp af machine learning. Og så sådan en nørd, som jeg er, synes jeg også det er interessant og sådan en betydning og oprindeligt, at første gang det blev brugt, det var på Reddit. Af en, af en bruger, som simpelthen handlede altså som en reference til porno og kvindhed, Så sådan ordets øh, oprindel, oprindelse stammer fra Reddit øh, og fra et rabbit hole. Øhm, og det Reddit. var faktisk, hvis vi lige skal datere det, i 2017. Ja. Så det er ikke i internet over så lang tid siden i virkeligheden. Nej. Også fordi så kom corona corona på en eller anden måde bare sådan en eller anden mærkelig lomme, man ikke engang ved, om den spittede det op eller slåede det ned. <laughs> men, øh, men det er stadigvæk sådan noget lidt øh, nyt noget. Og øh, altså, jeg har lagt mærke til meget, også i starten, at det var Tom Cruise og Nicolas Cage. Vi vender lige tilbage til den med porno, fordi den, var, den, den, den er helt klart øh, ret afgørende i forhold til den her teknologi. Men på den sådan sjove front, Maria, har du set dem der med Tom Cruise, der... Altså både sådan falder og, og, så laver alle mulige mærkelige ting, og så Nicolas Cage har også været udsat for det. Ja, men lige præcis. Altså de der TikTok med Tom Cruise, det er på en eller anden måde stadig det humoristiske højdepunkt, som Deepfakes har leveret, synes jeg faktisk. Jeg, ved, jeg har ikke set alt, der findes, men jeg var lige igennem sådan, også Keanu Reeves på TikTok er også sjov, men altså der er et eller andet specielt med Tom Cruise, fordi han på måske i virkeligheden faktisk virker lidt som et kunstigt menneske. jeg ved det ikke. Men der er et eller andet, der var altså ham og, øh, og deepfake er bare en øh, en sjov kombination, altså det, det må jeg sige. Jeg kan nu, vide, det altså nu laver I jo sådan et meme der er til magten mm. program om memes. Er det er det en slags meme at Tom Cruise bliver brugt mange gange til at lave altså, altså pranks med? med øh, ja, altså deepfanks. deepfake. Tom Cruise er jo et meme. Ja, altså det vil, det vil jeg mene. <laughs> det vil jeg mene. Han er, jo, han er jo ligesom en idé, som vi alle sammen forstår, og kan på en eller anden måde, øh, kan man sige, bringe videre. Og det har øh, Paris Hilton også gjort. Katrine, du har lige vist mig en ret grinerende profil. Ja, men det er, jo, det er jo meget genialt, at ham her komikeren og skuespilleren Mile Fisher, som jo har taget lige præcis det her værdien af et Tom Cruise-meme, og så laver han video sammen med Paris Hilton, hvor han er Tom Cruise, altså deepfake udgave af Tom Cruise, og det er altså virkelig også sjovt. Men hun er sig selv? Ja, hun er sig selv. Mm. Ja, det skulle, og de vi, de, de skulle bare vi faktisk lige aflæse, aflæse, men hun er sig selv. Ja, hun er sig selv. <laughs> der er virkelig mange koder på TikTok, har jeg lagt mærke til. Altså ting, man sådan skal afkode, fordi det er ikke bare den ene video, man ser. Det har hele tiden sådan nogle meta-referencer til altså hele universet og andre videoer, og en eller anden trend, der er op i tre dage, og så væk igen. Det gælder om at have stået ja, stå tidligt op. Og i forhold til Tom Cruise, der er jo også, det er jo også fordi, der er så mange lag i ham. Der var jo hele den her Scientology gate og den forfærdelige video, der slap ud af ham, der sidder og virkelig springer ud som et meget. Øhm Ja, at ja. han skal hjernevasket. Ud. Hjernevasket ja. menneske, har man ja. lyst til at sige. Men der var også ham på sofaen, ikke? Altså der er jo virkeligheden, han har lavet mange af de her moments, som, øh, som er gået over i historien, har jeg lyst til at sige, ind på Oprahs sofa. Ja, er det fordi, at han faktisk. Tenkte, det var dengang, han var meget forelsket, i Holmes, ja. skal jeg huske. Og ja. så hoppede han i sofaen for at illustrere, hvor forelsket for han var. Så på den måde kan man sige, hvis hvis man ser en deep fake med ham, så kan det også være, at man tænker, at jamen, det kunne han da egentlig godt have fundet på, det her. Ja, er lidt der er en uforudsigelighed i ham, ja. som ligesom gør, at man måske æder Altså, jeg var faktisk også i tvivl, kan jeg huske, da min øh, kollega, Anton Greden han viste mig at de, de første af de der øh, Tom Cruise TikTok, hvor jeg var sådan noget, hvad gør han? Eller, du ved, er han blevet, nu, nu rappler det rigtigt, ikke? Mm. Og det er jo den usikkerhed, der, øh, der er lidt af i og som også gør det sjovt, tror jeg, med ham, og lidt det samme med Keanu Reeves. Faktisk. Ja, nu nævnte du Keanu Reeves, og ham øh, så jeg også her for nylig, øh, figurere på TikTok, hvor jeg faktisk tænkte, er det laver han den der video? Og det er jo også igen, man ved det jo heller ikke helt, fordi nogle af de der, laver jeg lige sådan en citationstegn, af de gamle skuespillere der, ikke? Øh, vil jo gerne på sociale medier, og lave nogle nye ting. Og jeg følger blandt andet, øh, hvad hedder han ham, Footloose øh, skuespilleren. Ja, yeah. Kevin Bacon. Kevin Bacon på, øh, på Instagram, hvor han danser og alt muligt. Ikke? Så han gør det jo sådan set. Og så har vi den her Keanu Reeves, som jo ikke er ham. Nej, det er jo så det. Men det er jo igen, jeg synes, Keanu Reeves karakteren, personaen, har lidt det samme som Tom Cruise, den der sådan lidt humoristiske, altså hvis man husker ham fra før, han lavede Matrix, så var han sådan lidt her typen ikke? Han var den der, uh, buh, uh. Bill Ted. Ja, lidt. Ja. Altså, så på en eller anden måde, så bor man lidt den samme. derfor fungerer han også ret godt i det der overforudsigelige, hvor man er i tvivl om, det er virkeligt. Og man har jo faktisk også en fornemmelse af, at i de fleste tilfælde, både med Tom Cruise og Keanu Reeves, så er det faktisk lavet med kærlighed. Altså, det er jo ikke sådan, at man synes, de er idioter, for det, de optræder som, som jo ikke er dem selv. Det er faktisk meget sødt. Men Katrine, der hvor det virkelig ikke er sødt, det her deepfakes, det er det, som du også var inde på, nemlig i rigtig mange tilfælde, så er det blevet brugt til porno. Mm. Og øh, 96% af de deepfakes-videoer, som findes på internettet, er pornografiske. Øhm, 134 millioner views på top 4 deepfake-porno-websites. 100% af vurderingen af det, jeg lige har fundet. 100% af dem er kvinder, som ikke har givet tilladelse. Mm. Hvad er det, der sker her, når der er en kvinde, der bliver brugt i en deepfake? Porno-situation Kan du prøve at forklare, hvad det er, hvad det er de gør så? Ja, altså, altså ikke for kvinden, vel? Eller hvad tænker du? Øh, altså, hvad er det, der altså, kvinden gør det? jo ingenting, Nej. men hvad er det, altså de ja. tekniske... Ja, men altså, ja, folk altså gør... det er jo interessant, der findes, jo apps, som man kan downloade, og hvor man kan klæde tøjet af folk. Og den første, der ligesom blev lanceret, jeg tror det var 2019, den eksisterede i under en time, fordi den simpelthen fandt ud af ret hurtigt, at den blev misbrugt, mm. til at udskamme og til at jamen øhm, øhm, dele folk nøgne uden deres samtykke. Nøgne, nu laver situationstøjen for tegn, for de er jo ikke nøgne, men de var det var deepfake og det lignede, de var nøgne. Ikke? Øhm, så, men, men det er jo interessant, hvad det er, der sker, fordi der er jo nogen, der gør det for at tjene penge, kan man sige. Øhm, porno er jo en ret stor industri. Øhm, og så er der jo også nogen, der gør det, altså så, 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 lidt den her øh, pro-tech i forhold til børn, der er jo mange, der siger, at det er jo bare ligesom i gamle, altså ikke lige i forhold til den her alvorlige ting, men det her med en, en øh, unge dreng i 7. eller 8. klasse, ja, men altså det her med øh, den måde, de bruger øh, de her digitale redskaber, det er jo bare ligesom i gamle dage, når man gik ned i kjolderen, jeg kom fra Aarhus Kiosken, mm. øh, og købte et øh, ugens rapport. Og det er jo lige præcis i sådan en sammenhæng her, hvor vi kan se, at nej, det er altså ikke det samme. Mm. Fordi det kan godt være, at man synes, det er sjovt som en generet teenager, og man sidder og klæder tøjet af den pige, som man er forelsket i. Problemet er så bare de konsekvenser, det kan have, hvis man begynder at dele det med vennerne mm. osv. Men nu vælger jeg bare lige at bruge lige den gruppe, ikke, fordi jeg beskæftiger mig meget med børn og unge. Men det kan jo også være nogen, der... der altså, vi har også set eksempler på nogen, der bruger det som en industri, eller afklæder kendte, og jo derfor lige pludselig får den opmærksomhed, som er så attraktiv i dag. Marina Katrine siger afklæder og tager tøjet af, og sådan, hvad er det så rent teknisk, der sker? Jamen det, der teknisk sker, er jo, at hvad kan man, sige? Man, man bruger et, et billede af et ansigt på den, man nu gerne vil klæde, eller det er egentlig et billede af en krop, men så bliver der ligesom indsat med, med kunstig intelligens, med sådan dybe, neurale netværk. kan man ligesom generere noget syntetisk medie, som er så en afklædt krop, som passer nogenlunde på det billede, der nu er blevet uploadet. Ikke? Øh, og det har tidligere været sådan ret dårligt, hvor man meget tydeligt kunne se, at det ikke passede, når kroppen bevægede sig. For eksempel kunne man sådan se, at det hakkede og faldt lidt ud og sådan noget. Men efterhånden er det jo selvfølgelig blevet bedre og bedre og bedre. Så hvis nogen uploader et billede af mig, så vil den her kunstig intelligens gætte på, hvordan jeg ser ud og lave en kunstig nøgenkrop, som så passer også i video. Hmm. Og tidligere var det jo kun kun igen gåseøjne, et, et billede, man kunne det med, men nu er det jo hele video, lange videoer mm. og faktisk, man kan konstruere på den her måde meget overbevisende. Så man kan også sætte et ansigt på en, når en krop, et, en videobid, man i forvejen har, så propper man det ansigt på, man gerne vil have, eller man kan putte en krop på et ansigt, ja, lige eller man kan tage trusserne af, for eksempel øh, ved hjælp af den her teknologi. Øhm, og det er jo i, meget i de her sådan, porno grænseoverskridende sammenhæng, hvor kvinderne jo ikke har sagt ja til det. En af de første sager, vi hørte om, var med Scarlett Johansson, som havde været udsat for deepfakes, og var ude og ligesom sige, at det her jo kan jo ske for alle kvinder sådan set. Øhm, så Katrine, hvad nu hvis det er en, en situation med en øh, altså kærste, eller altså, kan man forestille sig, at det her kan blive sådan en, en hævnporno-aktion også? Altså nu kender jeg ikke nogle eksempler, men man kan jo nærmest, det er jo nærmest kun fantasien, der sætter grænser for, hvad man kan bruge det til, som vi har set i forhold til. Altså de sådan mere øh, traditionelle digitale platforme. den måde, som øh, folk bruger, øh, altså udskamling. Altså Det er jo faktisk noget af det mest sårbare, Det er at blive øh, øh, uden samtykke og del billeder af. Sin krop nøgen. Og du beskæftiger dig jo med udsatte unge også, og den sårbarhed, der er i det digitale univers også. Jeg tror, der er mange forældre, der har sagt til deres teenagebørn, lad nu være med at tage nogle billeder af jer selv uden tøj på, og del dem, fordi I ved aldrig, om de går videre. Og nu er det jo sådan en situation, at man behøver ikke engang at have taget et billede nogensinde af sig selv nøgen. Men man kan stadigvæk risikere at blive spredt nøgen. Hvad skal forældre sige til deres børn? <laughs> det, det, skal du ikke spørge mig om. Det ved jeg virkelig ikke. Øhm, altså, det, det, jeg synes jo, det er... Altså, jeg kigger mere på det som en... Altså, det er ret vildt, at vi bare har givet vores børn og unge de her redskaber, uden at overhovedet forholde os til, altså, hvad det egentlig var for nogen, dengang vi gjorde det. Nu er det bare blevet en selvfølgelig, at alle har dem. Men det er jo nogle af de konsekvenser. Og hvordan vi skal løse det på individplan, jeg tror faktisk ikke, man kan løse det som, øh, som forældre. Fordi hvis du er en, øh, en, en 9. klasses, øh, eller en, en 8. klasses, måske en dag, eller en 7. klasses, jamen så, så er du stadigvæk nysgerrig, og eksperimenterende, og, og leger med de her. Øh, og det kan jeg da godt forestille mig, at øh, det er noget, der bliver, øh, bliver leget med. Ikke? Altså det er jo klart, lige så vel som, man, som jeg sagde før, med det her med ugens rapport i gamle dage. Ikke? Altså, eller porno i det hele taget er jo over det hele. Men, men Marie, jeg, jeg tænker sådan lidt på, at, at nogle gange, så har man jo også lidt en tendens til, at lægge ansvaret, altså sådan lidt uh, victim-shaming i en eller anden forstand, at dem, som får spredt deres billeder, de skulle bare have ladt være med overhovedet, at få dem taget. Uh, og, og i det her tilfælde, kan de jo slet ikke engang forhindre det, fordi der kan sagtens sidde nogen derude, der, der ønsker dem noget dårligt, og derfor, og det kan godt være en, en dreng i, i parallelklassen, uh, men er der ikke sådan en samtale, vi så skal have omkring, altså, det, det, konsekvensanalysen i at gøre det her? Altså at dem, der sidder og laver det for sjov, og måske ikke engang nogle gange ved, kender dem, som de sidder og laver et eller andet Frankenstein-pornobillede af. Jeg altså, en jo. forståelse af, hvem der sidder på den anden side, konsekvenserne? Jo, jo, den har, den har man virkelig lyst til <laughs> på en eller anden måde at gøre tydelig for alle dem, der sidder og, og troller og gør det der ting på internettet. Men, men jeg synes, der er to sider af det. Det ene er, at vi vedbliver at, at shame kvinder for at være nøgne og have sex. Det er jo den ene ting. Øh, i øvrigt også porno, men det er så, det er så en lidt mere kompliceret, øh, kompliceret diskussion. Det er jo så det ene, men den anden del af det jo er jo også, at dem, der bliver udsat for den her type øh, deep nudes, eller deepfake porno, eller hævnporno, eller hvad vi nu skal kalde det med syntetiske medier, øh, de kan jo ikke engang rigtig vide, om de kan tillade sig at føle sig som ofre. Og det er faktisk en stor del af problematikken. Altså, der er flere, der siger det her med, at Jamen, der findes den her video eller det her billede af mig, hvor jeg bliver har sex, og det har jeg ikke haft, og det er enormt ubehageligt. Og jeg bliver udsat for alt mulige kommentarer alt muligt, men det er jo ikke sket, så må jeg egentlig godt føle mig krænket over det. Og det tror jeg halvdelen af overhovedet og komme til ord i det her at forstå alvoren er, at at man er lige så krænket. Altså det er lige så krænkende øh, at lave en, en deepfake video på den her måde og dele den. Det er jo ikke kæmpe overgreb, når der er nogen, jamen, der tager din krop men og gøre mig. noget med den, som, som, er seksuelt, og som du ikke har lyst til. Lige præcis. Og det, er jo også, og det, er jo ligesom også det, der så skal anerkendes, hvis vi skal have en samtale om konsekvenserne, så er det jo lige præcis, at det her det er meget, meget alvorligt. Og det er faktisk også det rigtig store problem, at man ikke har snakket særlig meget om deepfake porn i forhold til TikTok, Tom Cruise og fake news. For det var først, da fake news kom på programmet, man begyndte at tale om deepfakes. Men 96 procent er faktisk deepfake porno mod kvinder, som der ikke er blevet talt så meget om. Der er flere organisationer, som arbejder imod de her deepfake pornovideo, blandt andet noget, der hedder My Image, My Choice og Not Your Porn. Vi skal også prøve at se lidt på, tænker jeg, kan der være nogle fordele i det her? Altså, der er jo en teknologi, og den kan misbruges, men kan den også bruges til, til, til noget godt? Altså, Katrine, kunne man ikke argumentere for en konstruktiv brug af deepfake-teknologien. Jo, jeg kender dig til mange konstruktive brug af det. Øh, nu har jeg, jo, jeg jeg, synes særligt det, der hedder internet, post-internet kunst er interessant. Altså i bund og grund øh, street art aktivister, der ikke er i den fysiske verden, men på internettets gader, er super interessant at kigge ind i. Og der er der blandt andet en, en, en kunstner, der hedder Bill Poster, som har lavet deepfake-videoer, blandt andet Zuckerberg, som holder den her tale om, at nu har han endelig indset, hvad det er, han har gjort, og er sådan lige pludselig sprunget ud som en altruist. Og det skabt jo helt vildt meget debat og haft en kæmpe effekt i forhold til den måde, vi har talt om big data og privacy og magt i det hele taget i forhold til, til de her virksomheder. Han har også lavet en med. Kardashian, um, Kim Kardashian og med øh, hvad hedder han? Øh, øh, har han lavet en med Trump også? Det kan jeg engang lige huske. Men, men mange af den, den her måde at bruge øh, teknologien til at udfordre status quo, eller til at, få os til, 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 at, til at få os til at tænke lidt mere over, eller til at reflektere over, det synes jeg er super spændende, og jeg er vildt optaget af at følge denne her type. Street artists på internettet. Men hvis de stadigvæk tager nogle kendte mennesker og får dem til at gøre noget, de aldrig har gjort og sagt noget, de aldrig har sagt, er det ikke så stadigvæk en slags overgreb? Jo, men det kan du sige, at det er jo interessant med kunsten, fordi det er jo ofte en magtkritik. Og man kan sige, at i opmærksomhedsindustriens ære, der har Kim Kardashian bare enorm meget magt. Så det er jo en ny diskussion, helt sikkert en interessant diskussion, ikke? Må man så det som kunstner? Marie Høst, øh, jeg kan huske, at Tæt på Sandheden på et tidspunkt havde en fake med statsministeren, som stod inde i programmet og fjollede lidt rundt og bakte, tror jeg, hun gjorde. Var det under corona, eller? Øh, der var et eller andet omkring en øh, reference til øh, hendes makralmad og hendes baning. Øhm, er det ikke også meget sjovt, når det er i en sammenhæng? Skal der ikke også være plads til det så? Altså jo, det synes jeg sådan set. Altså jeg, har også, jeg synes, at den her teknologi, jo mere vi gør opmærksom på den, jo bedre er det jo. Fordi det der med at tro, at så er der en teknologi, vi skal lade være med at bruge, fordi den bliver brugt til noget negativt nu, det har jeg meget lidt tiltro til. Så jeg synes hellere, at, at vi skal anerkende, at den findes, og så skal vi deklarere, når den bliver brugt. I hvert fald også, når det bliver brugt i et kunstværk, så kan man godt være i tvivl i starten, som jeg synes var meget fantastisk med både Zuckerberg og Kardashian eksempel, som Katrine nævner. Men det er jo også det der med ligesom at, fortælle, at, at det, der foregår noget nu, som er, hvad kan man sige, som er genereret af en AI eller teknologi. Mm. I visse tilfælde. Man altså, kan det ikke nemlig også tage noget af kunstværket væk, Katrine, jo. det tænker jeg også. Altså at hvis du begynder at putte sådan nogle, man snakker meget om at putte vandmærker og en eller anden form for certifikat på at sige, at nu er det her altså fake, men ryger hele pointen så et kunstværk? Jamen, fordi... så havde det ikke virket, fordi det var det, var det der skete bagefter, der var værket. Mm. Øhm, Ligesåvel så vel som øh, når Banksy laver et, øh, et værk, så er, det den, altså, så er det den efterfølgende reaktion, der er mere interessant, end det nødvendigvis er værket selv, ikke? Øh, men jeg er jo helt enig, og derfor kan man jo også vurdere, hvor, til hvilke formål skal det deklareres. Øh, jeg, jeg, tænker, at det hele taget, så er kunsten jo sådan lidt hævet over alt andet, fordi det er svært at gå ind og deklarere kunst, fordi så er det ikke kunst længere, ikke? Men, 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 men i, forhold til at bruge, øh, bruge deepfake i andre, øh, i, i, øh, med andre formål, er jeg da helt enig med, hvad Marie siger. Det synes jeg, der ville være fantastisk i det hele taget. Jeg tænk, hvis vi også kunne bruge det i forhold til øh, den måde, som øh, vores sociale medier kuraterer vores newsfeed, for eksempel. Mm. <laughs> nu får du kun et eller andet. Ja, men lige præcis, men det er jo også et sindssygt stærkt virkemiddel, så på en eller anden måde, så både kunsten, men også aktivismen og, hvad kan man sige, øh, ja, politisk aktivisme også, er det jo et sindssygt interessant virkemiddel. Altså, jeg hørte om et eksempel fra en, et skoleskyderi i, i USA, en far, der havde mistet sin teenager, som ligesom øh, går med i et, et projekt, hvor de genoplever gåseøjne den døde søn, øh, og giver ham en stemme, øh, som taler imod våbenloven. Ikke? Altså imod, at alle skal have lov til at købe våben i USA. Og det er meget, meget stærkt, at den her søn står og siger, jeg har været død i to år, og jeg har ikke kunne bruge min stemme. Jeg skulle have stemt nu for første gang. Det kan jeg ikke. I må stemme for mig. Altså, der bliver det jo brugt på en måde, hvor det er sindssygt stærkt virkemiddel, hvor jeg tænker sådan, okay, når den teknologi findes, kan jeg godt forstå, at man bruger det til det, men der er jeg jo også dybt enig. <laughs> det ja, det er jo det. Siger. Altså, fordi man kan jo mm. også, altså det jeg ikke kan lade være med at tænke på, når du taler om at genopleve blive døde på den måde, det er jo, at, at der, der sker ret meget inden for det, at man også bruger kunstig intelligens til ligesom at skrabe sig igennem sms'er og e-mail-korrespondencer og sociale medier for at danne den her afdøde person og så kan man så sætte et ansigt og en stemme på, og så kan man så føre samtale med sin kære afdøde. Men det er jo ikke sikkert, at den afdøde, Katrine, har sagt ja til det. Altså, så der er vel også et eller andet element i altså hele vejen, når man bruger en anden person, som, som jeg i starten også kaldte en hånddukke, altså at, at man får en mulighed for at, altså at, at takke ja eller takke nej. Jamen, jeg tænker, at det her, det kan jo vise øh, menneskehedens værste og bedste sider, ikke? Øh, jeg tænker, at det der er sådan, lyder nærmest, som om man begynder at lege Gud. Ja. Yeah. <laughs> altså, der er noget i det, som, øh, der er jo nogle super sådan etiske dilemmaer i det, og moralske dilemmaer også, ikke? Øh, som vi jo efterhånden har vendet os til, at det bliver vi nødt til også at have. Teknologi er ikke kun teknologi, teknologi er også politik, teknologi er også ideologi, teknologi er også så meget andet, ikke? Og det har vi heldigvis har vi øget os en lille smule i, og det er nok meget godt, når, der, når, når vi nu også har en teknologi som deepfake. Ikke? Men det er som om, at det ikke er altid, at man forstår, at man udvikler en teknologi, og den kan noget. Og så, så synes rigtig mange måske, at så skal vi det, fordi vi kan. Og så sidder der måske nogle andre et andet sted, i, i som måske ikke engang er en del af det økosystem, som er filosofer, eller pædagoger, eller præster, eller et eller andet andet, som siger, at der er faktisk grund til, at vi ikke bare skal, bare fordi vi kan. Øh, har I et bud på, hvordan vi kan altså fusionere de verdener, så dem, der måske sidder med, med en teknologi, der kan gå begge, begge veje som sådan noget som deepfake, øh, altså kan, kan, få flere etiske overvejelser undervejs? Altså lige i forhold til det, vi lige talte om, der sad jeg og tænkte på digitale testamenter, som jo også bliver, hvad kan man sige, mere almindelige eller mere talt om nu. At man i hvert fald beslutter sig for, hvordan ens digitale eftermæle skal være. For der kan man jo også sige ja eller nej til at blive genoplivet <laughs> kunstigt på den her måde af en kunstig intelligens eller bidrag til en kampagne, som vil stramme en våbenlov, hvis man ikke har lyst til det. Men altså... Øhm... Men jeg kan lige sige, at vi har faktisk lavet et helt program om lige præcis det der med de digitale testamente, og, og der handler det jo både om, vil man genopleve sig af de afdøde, eller har man bare lyst til som at sige, når jeg er væk, så er jeg væk. Og i samme forstand sådan mere noget, som, som de fleste mennesker måske kan tage stilling til, det er, I fortsætter jo fordi jeg har en social medieprofil, så der ligger jo liv derude, hvor folk måske taler til jer, eller liker jeres billeder, eller et eller andet. Så, så, så det er som ikke så langt væk, at man skal tage stilling til, hvorvidt man bliver genoplevet af kunstig intelligens. Men man ligger derude, indtil man også aktivt bliver digitalt død. Ja, men lige præcis. Altså jeg, jeg, jeg har faktisk også lavet et program om lige præcis det, hvor jeg selv skulle gå ind og lave den overvejelse, fordi der er jo også altså blandt andet på Facebook kan man jo gå ind og beslutte om ens profil skal slettes, når man dør, eller om den skal leve videre, og det er på en eller anden måde også vildt og fuldstændig forsvinde, for der er jo også nogle minder forbundet med det, men det har du jo lavet et, et helt program om. I forhold, til, øhm, I forhold til det, du siger med de etiske overvejelser, det der med at tænke sig om, før man bruger teknologi, og så har Katrine og jeg talt en del om det så sent som i dag. <laughs> Fordi det er ligesom noget, man kan ønske sig, at, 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 man tænker sig om, inden at det bliver teknisk muligt i dag, hvor alting går så vanvittigt hurtigt. Jeg har svært ved at se det ske, sådan bare lige inden for de næste par år, men altså man arbejder jo på det på alle mulige steder i forhold til at, at nedsætte en lovgivning, den kommer bare stort set altid 10 år for sent. Mm. Og det har jo blandt andet noget at gøre med, at, at der måske sidder nogle specialister, som ved en hel masse, øh, og måske ikke har fået tænkt tingene igennem, men vi er dog gået fra øh, move fast and break things, det tror jeg ikke Mark Zuckerberg kan gå og sige mere fordi de fik bevæget sig vældig hurtigt og også ødelagt en hel masse ting ind på Facebook. Så hele den her attitude er der, at de er blevet tvunget til at forholde sig til at måske bremse lidt op og sige, at altså vi skal have nogle ting med, før vi bare går ud og, og gør ting. Lige for at nævne en, en anden ting, som måske kunne være et positivt twist på det her, det er i hvert fald noget, jeg har tænkt over, det er, at man kan jo godt få en avatar af sig selv. Og så kunne man jo bruge den til at sende den ud som stedfortræder. Og så kunne man jo sige, jamen altså, så kunne den jo gå ud og holde et foredrag et eller andet sted, hvis man var dobbeltbooket, eller den kunne altså på en eller anden måde, måske på et sigt i være så tage til en familiefest, man ikke lige gad til eller noget. Eller hvis man var syg. Altså eller det hvis er jo, man var, ja. Men det er jo det med, med, teknologi, det er jo et fantastisk redskab til at effektivisere. Altså, så på den måde kan man jo sagtens tænke det ind i sådan en, jeg sender lige mine afløser som måske også er ekstra skarp, fordi at den siger ikke ø, eller... <laughs> det har man eller så taget ud. <laughs> ja. Jo. Og den rødmer jo. ikke, hvis man... Nej, den, den rødmer Nej. Mig ikke, Nej. Ja, ja, det er jo noget, skuespillerne allerede, eller hvad kan hvad man sige, filmindustrien i hvert fald, kigger på, ikke? Det her med at, og hvad kan man sige, kunne licensere sin egen digitale persona. Altså, så hvis du er Tom Cruise, lad os bare bruge ham som eksempel, så kan du lave mange flere film, mm. Øh, som bliver optaget over hele verden, altså, så kan der jo være 50 Tom Cruise-film i gang på samme tid, fordi det er deepfake Tom Cruise, en eller anden skuespiller i et motion capture suit, og i øvrigt også en syntetisk stemme og sådan noget, så skal han vel bare godkende de optagelser, så er den klaret. Og han er måske billigere, altså, kopi Tom Cruise. Ja, <laughs> <laughs> selvfølgelig. Godt, altså, fordi jeg tænker lidt, men også faktisk i forhold til sådan fotomodeller, for vi ser jo rigtig meget, også på stillbilleder, at man kan generere... Øh, de her billeder af mennesker, som ikke er mennesker og aldrig har eksisteret. der er det her website, der hedder, hvad det hedder, det er noget human, eller sådan et eller andet, tror jeg. Det hedder sådan et eller andet. Jeg har faktisk lige været på det i dag. Nå, men hvis man googler det, så er det human, så er jeg ret sikker på, at man finder det. Men det er bare billeder af, af, af folk, som AI har genereret, som totalt ligner noget. Altså en, man bor ved siden af, eller man har gået i folkeskolen med, sådan, men de findes bare ikke. Men hvis man nu hyrer sådan nogen som modeller, så skal de jo ikke have pause, de skal ikke have frokost, de bliver ikke sure. Altså... Men der er faktisk virksomheder, der, har, der, der er blevet ramt på lige præcis det der med at tage de der artificial humans og så bruge dem. Altså for at lade som om, man som startup har en lidt større business i gang, end man egentlig har. Så var der nogen, der fandt ud af, jeg tror det var en norsk eller et finsk startup, som havde en kommunikationschef på LinkedIn som det ligesom viste sig ikke eksisterede, fordi nogen lavede en reverse image search på hendes billede. Hun svarede ligesom mærkeligt på, og der blev ved med at være, der er sådan et eller andet med, at hun ville blive ved med at vende tilbage. Så lavede de en reverse image search på hendes billede og fandt ingenting. Og det er jo faktisk meget sene i vores dage, hvis man finder nul på et billede af et menneske. Så er det det meget... er rød Meget Det er en meget stor rød lampe. Ikke? Så ja. hun var en eller anden artificial uh, human, som de havde brugt for ligesom at, at pumpe lidt op. Så der op, kan man de splitte sig selv op i flere personer og så sige, at jeg er en ambitiøs <laughs> iværksætter, som gerne vil have <laughs> masser af funding, så det skal se ud af noget, det jeg har. Jamen, der er jo ingen tvivl om, at, at der er nogle positive øh, muligheder, eller i hvert fald noget, man kan lege med, og også noget, man kan få noget, få noget ordentligt ud af. Men, men vi bliver jo bare efterladt tilbage i dilemmaet med, jamen, hvad nu hvis der er sådan en anden en, Katrin, der får adgang til din avatar? Den, som du vil bruge til at sende ud og holde foredrag, men som der så lige er nogen, der siger, at vi bruger den lige til at gå ud og endorse vores produkt, for eksempel. Ja. Ja. Ja, men det er jo det det er jo interessant. Jeg kan heller ikke lade med at tænke på, nu ved jeg godt, det skal handle om metaverser, men alt, for det er jo sådan et parallelt snak mm -hmm. i forhold til det, at man har en avatar, som man sender afsted ud i et, eller måske endda via et hologram, eller... Ja, men det er jo, altså, det er jo, vi kunne jo næsten lave en vildt spændende film, ikke? Altså, jeg tænker, at det her, det er jo, jo sci-fi, vi har gang i. Ja, der. Og, og, så synes jeg, at det er helt relevant, du nævner metaverset, fordi det er jo den verden, hvor det ikke bliver svært overhovedet. I den analoge verden er det er det ikke så nemt. Så skal man ud i noget hologram eller et eller andet, hvis man skal stå foran en, person. Men i metaverset, der er vi jo i en parallel digital verden, hvor vi måske bliver nødt til at forholde os til, at hvem står vi overfor? Er det kunstig intelligens, der bare går blandt os, som slet ikke engang er styret et menneske? Er det et menneske, som ser sådan ud? Er det et menneske, som ikke ser sådan ud? Det er måske tydeligt nok, hvis det er et menneske, der identificerer sig som drag, at vi godt ved, at der er et menneske bag. Men det kunne også være en, der bare var et andet køn, eller en anden person, så metaverset bliver bestemt et sted, hvor det her bliver bliver rigtig stort. Men det er jo i det hele taget den problematik, som handler om, at vi ikke kan tro vores øjne længere. Mm. Altså det er jo også det, der er problemet, og også bliver problemet med metaverset, selvom man så godt ved, man er en digital virkelighed, tænker jeg. Men det der med, at altså, vi er ligesom trænet op i kildekritik på fjernsyn eller på radio eller på skrift. Øhm, på en eller anden måde, men nu skal det være, nu det, det er det sådan et helt next level af, at man kan se noget, som ser fuldstændig virkeligt ud, og man stadigvæk ikke skal tro på det. Og det kan være præsidenter, eller det kan være journalister, eller det kan være alt mulighed, krigspropaganda. Der, krigspropaganda ikke? Altså, det er det, det er sådan et, et niveau af kildekritik, man skal lære sine børn, som er ret ekstremt, synes jeg, at lige meget hvad så vil billeddokumentation aldrig være det samme igen. Nu snakker vi jo om, at man kunne indføre en form for vandmærke, eller et andet sådan bevis, som bliver sat ind og siger, det, nu kigger du på noget fake, men Katrine, skulle vi næsten gøre det omvendt? Altså, vi er jo allerede vant til på computeren at gå ind og altså, lave flueben ved uh, I, I am not a robot. Mm -hmm. <laughs> altså, for at bevise, at vi er mennesker, og lave de der capture-tekster, vi skal skrive for, for, for at bevise, at vi ikke er en robot derinde. Kunne den blive omvendt? Altså, at vi faktisk selv, hver gang vi lavede noget, verificerede, at det her er faktisk et menneske. Mm -hmm. Ja, men det er jo interessant, altså som det er lige nu, der tænker jeg, at vi har ret stor, platform, eller ret stor tillid til de platforme, vi bruger. Ikke? Og det tror jeg også, det er det, der bliver... Øh, det tror jeg fortsætter. At der er jo... Der er nogen, vi, vi, når, vi, når vi bruger de her platforme, som vi netop har verificeret, at vi er den, vi er, og at det går vi også ud fra, at andre brugere også øh, skal verificere. Så der er jo sådan en tillid, som er helt nødvendig i forhold til de der digitale fællesskaber. Det kunne man da godt forestille sig... Øh, Øh, jeg tænker måske, så er der jo... Altså, jeg tænker bare, gider man så? Altså, har man så overhovedet... Altså, det er jo ikke fedt at være i et fællesskab, hvis man ikke har tillid til dem, man er en del af. Det er jo sådan lidt udgangspunktet, sådan det lim, der helst skal være, ja. ikke? Så det er jo et lidt interessant tankeeksperiment. Ja. Marie, i USA, der laver de jo de her politiske kampagner, som også kører på tv, hvor for eksempel man slutter af med at sige, this message was approved by Joe Biden. Eller altså et eller andet for ligesom at sige, jamen den, der er kommet ud nu, det er faktisk den kandidat. Øh, kunne man forestille sig, altså det, fordi det, man så kan undgå, det er, hvis man så ikke har godkendt det, så kan man jo stikke af fra det. Faktisk også, hvis det er rigtigt. Altså, hvis der kommer en eller anden shitstorm ud, så kan man bare vaske sine hænder og sige, det var deepfake, det var ikke mig. Det er rigtigt, der er også den mulighed. Jeg ved ikke, jeg tror på nogle mere systemiske løsninger til det der. Altså jeg tror, jeg ved godt, det er sådan en total arms race, har jeg lyst til at sige, fra, fra dem, der bruger det på en dårlig måde, og dem, der prøver at identificere, altså hvad der er deepfakes. Men på en eller anden måde, så håber jeg da, at vi kommer til et sted, hvor den browser, jeg nu bruger, har et plugin, der viser mig, at det her er deepfakes. Eller når jeg scroller på min telefon så får jeg en eller anden markal, der siger, at det her er jo en deepfake. Men det er jo også svært, fordi den her type billedmanipulation, den ligger jo rigtig tæt op af alt muligt andet. Skal vi så have at vide, når vi ser Carrie Fisher i Star Wars, at det er jo det? Øvrigt... Altså, forstår ja, du, sådan... uh, altså Luke Skywalker, som jo også bliver gjort ung, og altså, i de situationer, hvor den her teknologi bliver brugt kunstnerisk, eller i en sammenhæng, hvor det giver mening, skal det så ligesom sådan noget, der står hen og skærmen, blip, blip, det er så snø. Ja, men lige præcis. Yeah, yeah. Men altså, man ved jo godt, at man kan lave former for det detektionssystemer, som ligesom kan identificere deepfakes. Men spørgsmålet er, altså alle de der grænsetilfælde, og alt det, der har med, med, fiktion at gøre, for eksempel, hvad med der? Altså, jeg ved ikke præcis, hvordan den løsning kommer til at se ud. Jeg ved bare, der er en masse mennesker, der knokler på at løse det i hvert fald. Men jeg synes jo, altså det, det, er jo interessant, fordi på en eller anden måde, så de traditionelle systemer, vi har søgt tryghed i, og, og fagfagligheder, det bliver lige pludselig rigtig vigtigt her. Ikke? Altså, jeg, jeg, I forbindelse med, med, Ruslands invasion i Ukraine, der jeg har tre teenage-drenge derhjemme, der talte vi rigtig meget om det her. I kan, og for ligesom at lave sådan en, i hvert fald for min yngste, okay, hvis du skal... Du kan kun altså, tage det for gode varer, hvis det er noget, der kommer fra et journalistisk medie. Og det var jo egentlig en måde ligesom at sige, at der er nogen, der sidder professionelt og sorterer her. Så det kan være en, en genoplevelse måske af de traditionelle gamle, ja. tunge medier, som har sådan øh, pressektikken og ja. altså øh, det der apparat bag sig i virkeligheden? Det tænker jeg, det er, og det er meget tydeligt, øh, at, at det er det øh, allerede. Mit navn det er Christiane Vejlø, og du lytter til Del og Like. I dag der handler vores digitale dilemma om deepfakes. Og mine gæster er Marie Høst, som er tekstjournalist og podcastvært, og i øvrigt pod podcastvært sammen med min anden gæst i dag, Katrine K. Petersen. I laver sammen der til Magten på politikken. Øh, nu er det blevet tid til, at vi lige dykker lidt dybere ned i Dyb i deep, kunne man sige i dag. Dyb i deepfakes. Jeg har talt med Lene Rakel Andersen, som er økonom og futurist, og så er hun også forfatter til bogen Li Libertism, Grasping the 21st Century. Og Lene, hun arbejder meget med sådan en moderne form for dannelse, som også handler om menneskets omgang med teknologi. Lad os lige prøve at høre, hvad hun har at sige om dagens dilemma. Lene, hvornår stødte du første gang på fænomenet deepfakes? Det har jeg nok gjort for omkring to år siden. Og øh, det kan også være tre, det kan være halvandet, men det er noget om, om det omkring i hvert fald. Så det, det er ret. Det er nyt, men det er det jo for os alle sammen. Hvad tænkte du, da du støtte på det? Jeg tænkte, man må godt sige, oh shit i det her program, ikke? Øh, det Fordi det er jo. Det er jo forfærdeligt, hvis man. Det er så menneskeligt, at... Ting som vi ser med vores egne øjne Dem antager vi er sande Det er jo blandt andet derfor at tryllekunstnere De kan tryllebinde os Når der er sådan en kanin man ikke troede var en hat Så var den der alligevel Og, og hvis man går på nettet Og vi er vant til at se fjernsyn Og der er vi vant til at se at det der er på skærmen Det kan man stole på Så ved man godt at der har været film og fiktion Hvor der er blevet manipuleret med ting Og ved også godt at, at man har med hvad hedder det, redigeret billeder Og alle mulige andre ting Det er jo ikke fordi vi er dumme men hvis man ser ting med sine egne øjne, så har vi sådan en dyb menneskelig tilbøjelighed til at tro, at så var det også sådan. Og med deepfakes, der må man bare konstatere, at så var det ikke sådan. Og jo man siger, dygtigere folk bliver til at lave de her deepfakes, så man ikke kan se, at det er en deepfake, desto mere kan vi jo simpelthen blive snydt og bedraget. Og, og, og man kommer jo så til at sidde og, og måske hisse sig op, eller gribe til vold, eller stemme på det forkerte, eller altså i det hele taget træffe fuldstændig forfærdelige beslutninger, hvis man har siddet og set på noget, man tror er sandt, og som så viser sig at være det rene fod Lene, du beskæftiger dig jo meget med konsekvenserne også af teknologi på et samfundsniveau. Hvilke hvad for problemer kan der opstå i forbindelse med deepfakes, sådan når man kigger på sådan, verden og det globale, og også som, som menneskeret? Det kan jo fuldstændig rive fundamentet væk under vores civilisation. Altså bare tage sådan noget som en, en fri presse, der er til at stole på, hvis man ikke kan tage for gode varer øh, de nyheder, man ser øh, på skærmen i fjernsynet, på den avis, man plejer at holde. Og, altså lige så snart det er online, men det kan jo også godt være, at altså, nyheder, der er det rene fodboldsvindel, hvor man har taget en. Det kan være en præsident, det kan være en aktivist, det kan være hvem som helst, der udtaler noget, som de så aldrig nogensinde har udtalt. Der har været nogle eksempler på, og det er jo allerede i dag, at der opstår rygter på sociale medier, som har medført overfald og, og, og drab. Jeg tror, det er i Indien, der har været nogle sager. Altså, hvis man kan få øh, den danske statsminister eller den amerikanske præsident til at stille sig op og erklære krig mod Rusland, eller gøre et eller andet forfærdeligt, altså, så, altså, så er hele fundamentet under vores sikkerhed og vores civilisation jo væk. Plus, at man kan jo også lave deepfakes med kendte folk af alle mulige andre slags, som så går ud og siger alt muligt slud og vrøvl. Så på en eller anden måde, så hvis ikke man kan få kvalitetsstemplet de kanaler, der sender nyheder ud, så kan vi risikere, at der faktisk ikke er noget af det, der bliver vist på nettet eller på fjernsynet, som man føler, at man kan stole på. Og så er vi tilbage til, at det eneste, man faktisk kan stole på, det er at gå ned i sit forsamlingshus og høre, hvad politikerne selv siger. Men så har vi jo teknologisk bumpet os selv tilbage fra før både radio og fjernsyn blev, blev opfundet. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad der sker. Altså jeg kan simpelthen ikke forestille mig, hvordan det vil være, hvis, hvis vi når dertil inden for en to-tre år måske, at det bare bliver, den grundantagelsen er, at hvis jeg ser en video, så er indholdet nok falsk. Kan vi ikke finde en mulighed for at verificere kilderne, eller have en form for... Vandmærke eller noget andet, der, der sikrer, at her har vi altså at gøre med noget, der repræsenterer øh, det, du ser faktisk. Ja, virkeligheden. Det, det foregik faktisk sådan her ude i den ikke-digitale del af verden, og den person, jeg ser på skærmen, er faktisk den person, som det foregiver at være. Og, øh, og hvis vi skal det, så skal vi i gang med at lave de institutioner og den lovgivning, der kan tage hånd om det nu. Og en af de ting, jeg øh, kunne forestille mig, at vi er nødt til at gøre, det er, at man som individ skal have copyright til sit eget ansigt, for eksempel. Sådan så man er beskyttet af lovgivningen til, at man faktisk ens ansigt kun kan bruges der, hvor man selv har været, øh, eller har skrevet under på, eller givet en digital tilladelse til, at det godt må bruges. En af de steder, hvor jeg især frygter det her. Det er jo så sådan noget som uh, The Metaverse, hvor man kan forestille sig, at et, uh, altså en digital version af, af vores ansigt kan kobles op på en AI, der har læst alt, hvad vi har sagt og skrevet på sociale medier, og har fundet ud af, hvad, hvad er det, Lene Andersen typisk går rundt og siger noget om, og hvad er, hvad er hendes holdninger generelt til forskellige emner. Og så kan lave en avatar, som faktisk... Altså hvis, hvis uh, Metaverset er bare nogenlunde lige så kikset om, om 3-4 år, som det er i dag, og så grovkornet i sin grafik, så er det faktisk meget nemt at lave kunstige kopier af mig, og af dig, og alle mulige andre. Og, uh, og så hvis man kobler dem på en AI, så kunne man jo godt, altså hvis det var en selv, kunne man måske godt nogle gange være fristet til at sende sådan en kunstig avatar ud og deltage i nogle møder, som man selv slap for at gå der. Men hvis man først har den mulighed, så kan alle andre jo også lave en kopi af ens avatar. Så vi står simpelthen over for, at der kan blive lavet kunstige kopier af ens selv, og man ikke længere er herre over, hvem sender mig ud i verden for at sige noget, kan jeg pludselig sidde derhjemme i stuen og, og kigge på nyheder, og så dukker jeg op på skærmen og siger noget, jeg aldrig har sagt. Og det kan så ramme os alle sammen. Og, og derfor så er vi simpelthen nødt til nu, punkt et, og, og forholde os til det og sige, hvad vil vi finde os i, hvad vil vi i hvert fald ikke finde os i, hvad er det for en institution, der skal håndhæve det, og hvad er det for en lovgivning, og hvad er det for nogle principper, der skal være for, hvor man må bruge folks ansigter til. Og, og, og det skal vi simpelthen se at komme i gang med, fordi det er lige op over. Kunne man forestille sig, at det også ville være en del af et fremtidigt digitalt testamente, hvor vi sagde, jeg siger ja til eller nej til, at min efterladte må genskabe mig som avatar, så de kan sidde og, og hygge snak med mig på baggrund af al den data, der nu findes fra nettet og fra sociale medier og ting, man har sagt og sms'er, man har skrevet. For det er jo faktisk det perspektiv, vi ser derude nu, at der er nogen, der sidder og arbejder på, på den slags løsninger. Ja, fuldstændig. Og man kunne også sagtens forestille sig, altså den der forsmåede kæreste, som plejede at stalke en i virkeligheden, som får lavet en, en avatar af ham eller hende, der gik, og som så sidder og laver altså voodoo på dem øh, digitalt og, og slår dem ihjel, eller dykker dem i syrebade, eller hvad man nu kan finde på, at, at pine sin kæreste med for at, øh, at komme over den der smerte? Altså, der er virkelig nogle mørke side af mennesket, så det er jo ikke bare at sidde og tale med ens afdøde forældre eller søskende eller venner, man har haft. Det er jo også et spørgsmål om, altså, hvad gør man så ved den avatar bagefter? efter, hvad bruger man den til? Og især det her med kopieringen? Altså, hvis hvis alle kunne have en kopi af dig eller mig Og så kunne de bruge den til hvad som helst hvad, hvad gør det ved os som mennesker Og hvad gør det også ved os Altså man kan se hvad det gør ved unge mennesker allerede De bare på de eksisterende sociale medier Hvad gør det ved mobning Der er sådan noget Altså en af de ting der allerede er ved at blive forbudt Det er ved at lave deepfakes på, på pornovideoer for eksempel Øhm, og der ville det jo i den grad være godt, hvis man havde copyright til sit eget ansigt, fordi det er allerede et problem. Så, så der er. Øh, altså det, det er jo vilde aspekter. Lene, demokratiet øh, er jo bygget på en grundlæggende tillid mellem os mennesker. Øh, og når vi stemmer, så øh, er det jo fordi, vi forholder os til det, vi tror, der er virkeligheden. Har vi noget problematik her også øh, politisk i forhold til vores samfundsstruktur? Ja, fuldstændig. Og det er derfor, jeg siger, at det kan vende op og ned på strukturen i vores samfund. Specielt hvis man ikke, altså hvis man ikke kan stole på det, man ser på en skærm. Øhm, og man skal også forestille sig, at de journalister, som så sidder og laver nyhederne, deres kilder skal jo også være verificeret. Det vil sige, at dem, der står ude i virkeligheden med et kamera, skal have så høj troværdighed, eller skal have en branchegodkendelse, have et vandmærke, som du siger, hvor, hvor man ved, at man kunne sagtens forestille sig, at der var dedikerede kameraer eller dedikerede mobiltelefoner, som så er de eneste, hvorfra man modtager eller godtager øh, kildemateriale. Man kunne forestille sig, at der var for øh, bestemte websites eller institutioner, hvor råmaterialet optalt, som de blev uploadet og som så stod inden for, at det havde den kvalitet. Men det bliver jo altså, sandhedsværdig kvalitet. Men det er jo så igen helt nye institutioner, vi skal til at lave nogle af de her institutioner, skal måske være øh, hvad hedder det, altså digitale i sig selv. Man kunne også forestille sig, at hvis man så får en video tilsendt, og man tænker, at jeg må hellere lige tjekke, om det her det er sandt, at der så er et sted, man kan gå hen og, og få den løbet igennem så at sige, og så bliver den holdt op imod alle de data, -kildematerialer, der ligger inde i det arkiv, som, som så er blevet godkendt til at, at være sandt. Men hold kæft, hvor er det meget data, der så skal ligge, som man skal kunne trække på, og så tænker man så på det næste aspekt, hvor meget serverplads kræver det, hvor meget elektricitet kræver det, hvor mange kulkraftværker, atomkraftværker og alle mulige andre ting skal der så til, for at man overhovedet kan håndtere den datamængde. Jeg ved ikke, hvor meget det trækker i energi at, at, lave en enkelt Google-søgning på et tidspunkt, hedder det, så er det kostede det samme energimæssigt som at koge en kedel vand. Men hvis man så hver gang man har øh, halvandet minuts video, skal ind og få det spillet igennem, og søge på alle mulige videokoder øh, for at holde dem op imod det, altså det er jo sindssygt mængder energi, der skal til. Hvordan kommer vi det her til livs? Fordi der er jo også nogle kreative og måske kunstneriske muligheder i det her med deepfakes, så at forbyde teknologien helt er måske noget voldsomt, men hvordan kan vi regulere det, så det ikke bliver misbrugt? Jeg vil sige to ting. Det ene det er, at man kan få copyright på sit eget ansigt. Den anden er, at man øh, skal have godkendelse for at levere software til deepfakes. Og måske er det der, at man skal lave et arkiv over det, der er deepfakes, så man bliver certificeret til at kunne få lov at lave dem. Fordi så kan man i kreative industrier og i reklamebranchen og forskellige andre steder bruge de her teknologier der, hvor det faktisk giver mening og hvor det er fiktion, man laver. Så man kunne sagtens forestille sig, at man ligesom, altså apotekerne kører på en licens, at der er, er nye former for teknologier, hvor man siger, at der er man simpelthen nødt til at have, ligesom man har en alkoholbevilling, altså så er man nødt til at have en deepfake-bevilling. Og, og hvis man så ser en video, hvor man tænker, eller hvis man ikke tænker for den til skyld, men at, at man så kan tage en video og køre den op imod de, de godkendte deepfakes. Men det kræver altså også, at der er nogen, der holder øje med, altså så skal der være en myndighed, som så går ud og ser, har vi så ikke godkendte deepfake-producenter derude, er der nogen, der er i gang med at sælge alkohol, uden at have en alkoholbevilling? Altså, så på den måde, ja, der skal laves institutioner til det, og hvordan de skal se ud, det er noget det, vi er nødt til at have en, en samtale om. Du lytter til podcasten Del og Like, og jeg hedder Christiane Vejlø. Det her, det var Lene Rakel Andersen, som blandt andet har skrevet den bog, der hedder Libertism, Grasping the 21st Century. Hun er økonom og futurist, og havde altså her lidt at sige om deepfakes. Og Marie Høst og Katrine K. Petersen, I sidder her hos mig og har hørt Lene. Lidt dystopisk, synes jeg. Men hun taler om de mørke sider, Marie som man kan bruge til at gøre ondt ved andre mennesker. Altså, hvad, hvad, hvad tænker du, når du hører uh, Lene fortælle Jamen, jeg, jeg, jeg er også lidt dystopisk på nogle punkter i forhold til det. Altså, jeg, synes, jeg, jeg, kan da godt frygte, at hun har ret, at det skal blive meget værre, før det bliver bedre. Altså, før det bliver reguleret på en måde, som giver mening. Altså, nu sagde jeg at der er rigtig mange, der arbejder på det. Det er der helt sikkert også. Altså, jeg ved, der er sådan noget, som som sensitive, hvor man kan hvor man ligesom kan have noget software, ligesom en virus, hvad kan man sige, software, der ligesom scanner ens mails for virus, så kan man få scannet sine videoer for deepfaking. Altså, så det er jo helt sikkert nogen, der arbejder på, men jeg, jeg, er da, jeg er da lidt på hendes side i forhold til den her med, at, at for at vi alle sammen skal blive bevidste om det, så er jeg bange for, at det skal blive meget værre først. Øh, før vi når et sted hen, hvor man ligesom når frem til den her kildekritik, som du taler om, Katrine, og hvor den bliver almindelig for os og ikke tro. Vores egne øjne. Katrine, hun siger faktisk, at det eneste sted, vi rigtig kan tro på, det, hvis vi skal lytte på folk, der her i forsamlingshuset, er så en tilbagevendelse til den meget analoge verden, hvor vi ja, indtil videre må antage, at vi kan tro på det, vi ser. Mm -hmm. tror, tror du, der kan komme sådan et, et, et whiplash-effekt? Ja, så vi til så vi simpelthen slukker og vender tilbage til Jamen, det analoge. Mm. Altså er kunne der komme ved. flere live events, så ja. flere steder ja. hvor vi skal høre en politiker ja. eller se en ja. kendt eller noget, så kommer der faktisk en, en større værdi i at se dem live, fordi vi faktisk aldrig ved om de er Øh, altså øh, om de er falsk kopieret Eller om de er som, som vi taler om Marie At de bare har lavet nogle kopier Til at holde town hall meetings Overalt øh, Uden at de selv egentlig har deltaget i det Fordi de har haft så meget at se til Men når de så står på scenen analogt Så er det virkelig noget værd Ja, Jamen det, det kunne man Altså hvis vi skal lege med sådan den præmis at det sker Så øh, at, at den her teknologi Udvikler sig på den måde Og at vi bare fortsætter som i det spor vi er i nu, det kunne jeg godt forestille mig, fordi det, det synes jeg der allerede nu kan man jo se at, at digital detox er jo blevet en industri i sig selv også, ikke? Altså det her med at, at det her møde, så det fysiske møde, og det er jo som jeg tænker at det der er jo altid noget fascinerende ved at i, hvis man er fan og møder en, man ser vildt meget, og et idol, man ser vildt meget op til. Men jeg, jeg, jeg synes jo, det er interessant, fordi jeg ser det ikke som dystopisk. Det kommer an på, hvem det er, man, man er, ikke? Altså, og jeg synes, der er, altså, jeg synes, det er lige præcis det her med klima. Det glemmer vi lidt, fordi nu leger vi bare, at det sker. Men altså, vi har jo lige haft et COP27-konference, hvor der blev talt om, at det vigtigste lige nu, det er prioritering af ressourcer ud i fremtiden. Og det handler om, nu skal vi altså lige i det globale nord have fokus på det globale syd altså lige med dem, der ikke har adgang til internettet, dem, der ikke forholder sig til deepfake, deep, deep, men i stedet for har oversvømmelser osv. Så, så jeg, jeg, tænker, at øh, ligesom med metaverset, med den type, de ressourcer, der skal til for at få det hele til at spille, som det, den måde, vi sidder og taler om det nu, det kan jeg være i tvivl om, at vi overhovedet er der til den tid. Fordi så skal vi jo sidde og prioritere lokalt, skal vi bruge strøm på de lokale svømmehaller, eller vil vi bruge strøm på en, deepfake avatar, eller, og i det globale fokus, skal vi bruge, hvor skal vi bruge ressourcerne henne? Og det synes jeg er interessant, hvis man skal bevæge sig helt derude i fremtiden. At, øhm... Og det er jo stof til et helt andet program, nemlig hvad er, den, altså hvad er det klimamæssige aftryk af al den teknologi, vi går og bruger. Øh, fordi som Lene Andersen også var inde på, jamen så koster det noget, hver gang vi laver en Google-søgning, eller hver gang vi øh, laver et like. Øh, så jeg tror faktisk lidt på, at sådan den nye, jeg er blevet vegetar eller flexitar, det er, at jeg har holdt op med at like så meget på Instagram. Du kan bare gå ind og se uh, Elon Musk hjemmeside, uh, Musk Foundation. Det er den, det er den mest CO2-neutrale hjemmeside, og det ligner sådan et ufærdigt Word-dokument. Så det er en trend, der jo er meget... Øh, lige nu. Ja, fordi vel, jo mere, flere billeder man lægger op, og jo mere der skal loade, jo mere øh, processorkraft jo mere serverkraft og øh, strøm, og det hele trækker det. Ja, men det er en ting. Noget andet af den her fremtid, hvor vi taler om for eksempel metaverset, eller denne her form for, hvor vi alle sammen er, på en eller anden måde har mulighed for at anvende det her deepfake. Altså det er jo alt sammen et spørgsmål om prioritering af ressourcer ude i fremtiden. Ikke? Så det er jo spørgsmål. er det det vi vil? Så det bliver jo et demokratisk spørgsmål også, tænker jeg. Og det er jo netop sådan et program, vi har det er et program med digitale dilemmaer, og det hedder jo del og like. Og jeg kan sige som afslutning, det er, at øh, rent juridisk, så øh, i Kalifornien, der vedtog man i februar 2019 en ny lov, hvor det gør det forbudt at lave deepfakes uden samtykke fra personen, hvis ansigt man bruger, og bødene kan være op til 150.000 dollars. Det har så ikke betydet, at folk ikke gør det, men der er dog lidt lovgivning i gang, og vi må se, hvor vi øh, lander på, øh, på den her side af Atlanterhavet også. Det var, hvad vi nåede i Del og Like i det her afsnit. Kæmpe stor tak til dagens lille panel, som bestod af Marie Høst og Katrine K. Petersen. Tak til jer. Tak. tak. Og den her episode var også det sidste program i sæson 2 af Del og Like. Vi har gennem de to første sæsoner behandlet digitale dilemmaer inden for blandt andet ansigtsgenkendelse, software, online dating, den digitale generationskløft, den digitale død og self-tracking. Og meget mere vores mest lyttede program til dags dato, det er det, som handler om noget, der optager rigtig mange af os, nemlig hvorvidt meget præcise reklamer på Instagram er et på, at telefonen lytter til vores samtaler. Og du kan selvfølgelig finde det og alle de andre deler like programmer i deler like podcasten. Og så vil jeg gerne sige tak til dig, fordi du lyttede med også i denne sæson. Udsendelsen var lavet i samarbejde med Algoritme, Data og Demokratiprojektet. Husk nu på at gå ind på algoritmer.org, der kan du nemlig læse meget mere om al den forskning, der foregår og aktiviteter og events inden for netop algoritmer og data og samfundet og demokratiet. Jeg hedder Christiane Vejlø, og det var Ninette Birk, som stod for teknikken. Programmet det var produceret af Elektronista Media.